Kære medborgere, jeg hedder Janus Kramer Møller, og jeg repræsenterer Schiller Instituttets venner i kommunal- og regionsvalget. Vi er en organisation, som samarbejder med den amerikanske økonom Lyndon LaRouche. Jeg har en god og en dårlig nyhed til jer. Den dårlige er, at vi står over for verdenshistoriens største økonomiske kollaps, som hvis det får lov til at udspille sig, kommer til at reducere menneskeheden til under 2 milliarder individer gennem hungersnød og sammenbrud af produktivitet. Vi vil snart se næste fase af sammenbruddet, hvor banker og finansinstitutioner går ned på stribe. Den gode nyhed er, at vi nemt kan forhindre det. I stedet for at forsøge at redde alt, skal det igennem en konkursbehandling. Det, der vedrører den reelle økonomi, skal reddes. Det, der er spekulativ natur, skal afskrives. Vi advarede mod krisen, da ingen andre kunne se den, og vi har et program for at redde os ud af kollapset. Vi har brug for et nyt kreditsystem. Gennem en firmaktsaftale mellem USA, Rusland, Kina og Indien til at erstatte det nuværende finansielle fallitbo. Et system, der skal baseres på ideen om en nationalbank, som den amerikaneren Alexander Hamilton var chef og idémand for, da USA blev oprettet. Gennem målrettede kreditter fra en rigtig nationalbank skal vi opbygge vores nation med Kattegatbro, Femern Bælt-bro og en Helsingør-Helsingborg-tunnel. Vi skal forbinde Danmark med magnettog, så vi kan komme fra Aarhus til København på under en halv time. Vi skal desuden udvide vores energikapacitet med atomkraft, så vi kan begynde at bruge olie og kul til noget fornuftigt. Atomkraft er en god og sund og stabil energikilde. Vi skal ikke kaste vores energiforsyning for vinden. Kun gennem en storstilet infrastrukturreform vil Danmark i fremtiden kunne opnå velstand, og målet med vores kampagne er at mobilisere danskerne, inden systemet kollapser.